Hos Power vil vi tilbyde dig den bedste teknologi, og så endda til lavere priser. Power samme lave pris i butik som på net. Hej med dig, og velkommen til episode 4 af Robotten i haven, og mine oplevelser med Gardenas robotplanklipper. Det er tid at gøre status. Hvor meget tid er der egentlig sparet, og hvor meget er der vundet i forbindelse med at bruge sådan en robot? Lad mig sige det sådan. Jeg har trukket 200 meter kabel rundt i haven. Jeg har slået 400 plykker i, og når det så var gjort, så kommer jeg så til at opdage, at jeg er nødt til at trække endnu mere kabel, fordi Robotnik ikke lige kunne finde ud af at komme forbi det her hegn, som jeg har stået her, du ser bag ved mig, og den her smøje, som der er, der forbinder den ene ende af haven med den anden ende af haven. Fordi klipper, de lyder smart på papiret. Og jeg må da også indrømme, at jeg nok aldrig nogensinde her i, på den private matri matrikel her, har haft en græsplæne, der er pænere end den her. Den gør et virkelig godt stykke arbejde, når det kommer til at slå græs. Den kører og kører, og den cutter så fint, så fint, sådan noget bioklip, således at det hele det forvidrer bare ned igennem græsset. Man får ikke græs indendør, man får ikke græs under tæerne. Det er et rigtig, rigtig pænt resultat. Og får man så lagt kablet helt rigtigt, ud til kanten, således at øh, man, man får slået kanterne helt tæt, ja, så bliver det bare endnu pænere. Men når vi kigger på den teknologi, som der er i robotplæneklipperen, så må jeg sige, at jeg er en lille smule skuffet. Fordi vi er i 2017, hvorfor skal jeg trække 200 meter kabel? Hvorfor kan jeg ikke på den måde vise den ved brug af GPS eller anden form for positionsbestemmelse, hvordan jeg gerne vil have den til at køre rundt i min have? Og hvorfor er dem ikke mere intelligent end, øh, end tilfældet er? Jo, jeg kan fra den anden ende af jorden parkere robotplæneklipperen der, hvor jeg godt kunne tænke mig, at den skulle øh, øh, køre, køre i, i bås, så at sige, jeg kan ombruge med tidsplanen og, og se, hvornår den kører, men jeg får ingen data på min græsplæne, jeg får ingen øh, status på, øh, hvor, hvor meget eller hvor lidt den har kørt, hvor meget den trænger til at køre. Der er ikke nogen regnsensor i, der er ikke nogen fugtsensor, der er ikke nogen lyssensor, der er ikke nogen temperaturmåler, så alt det, der kunne være smart. Det er øh, øh, ligesom udblevet. Jeg tror godt vi kan konkludere, at her i 2017, som øh, tingene er nu, der øh, behøver vi ikke at bruge ekstra penge på at få en app til vores robotplanklipper. Det øh, er spild af penge. Men det kan godt svare sig at købe en god robotplanklipper, hvis du gerne vil have en pæn græsplæne. Nå ja, så er der jo lige det der med, at når den kører ind i noget, altså en forhindring, trampolin, en væg, øh, noget legetøj eller hvad jeg i haven, så, så virker det heller ikke særlig øh, særligt 2017-nagtigt. Fordi når, man, når, man, øh, når den kører ind i noget, så sker der det, at den ligesom øh, får udløst en, en, en impuls på en sensor, der så gør, at den kører den anden vej. Så langt så godt. Men hvorfor har den ikke indbygget en sensor, der registrerer? at nu nærmer den sig en forhindring, hvor langt der er til forhindringen, så det er så maskinen når stoppe, inden at den kører ind i noget, og inden man får bulet eller skrammet coveret på den. Øh, det, det synes jeg også virker en lille smule, øh, en lille smule gammeldags. Skal vi summere det her op til noget, så må det være, som det står lige nu, kan du godt undvære en app-styret robotplænklipper. Men du har det ligesom mig, det er faktisk meget cool, at man har en app til sin planklipper. Øh, ikke at man præcis ved, man skal bruge den til, det synes jeg også er underordnet. Bare det, man har den, det er jo i sig selv øh, en, en kvalitet. Særligt, hvis man ikke skal betale ekstra for det. For det er så det næste. Du skal ikke gå ud og betale ekstra for at få en app til dine øh, det, øh, det, det der, der er vi ikke lige helt i nu, at det kan, det kan svare sig. Det kan til gengæld godt svare sig at købe en rigtig god robotplæneklipper, der som den her, ingenting siger og er fuldstændig og aldeles lydløs, øh, når den kører rundt og så i øvrigt laver et fantastisk øh, flot stykke arbejde. Det tror jeg på godt øh, kan, kan kan svare sig. Og så skal du regne med, at for den pris, den her koster, ja, der skal du have den i en del år, og du skal sørge for at nøse den og vedligeholde den, således at du har den i lang tid. For hvis ikke du gør det, ja, så har det bare været en rigtig, rigtig dyr investering. Vil jeg så elsker øh, elske ikke at slå græs fremover og bare lade robotten køre rundt? Ja, for pokker da. For som sagt, jeg har aldrig haft en græsplæne, der er pænere end tilfældet er nu. Og den bliver bare pænere og pænere for hver dag, at maskinen kører og cutter bitte, bitte små græsstrå af. Men app'en, det må siges om skuffelse. Og teknologien, sensorer og hvad vi jeg, alt det, alt det, der kunne være smart, det er bare ikke rigtig smart endnu. Men det bliver det. Og så er det også på tide at sige tak til Gardena og Skvarner for venlig udlån af den her Gardena Seleno robotplæneklipper, og ikke mindst også den support og der har været undervejs til sådan en ikke-havemand som mig til at få det her op at køre. Og tak for alle de gode tips og råd, som der er kommet undervejs. Det har været en rigtig, rigtig stor hjælp. Og så husk til dig, der stadig ikke slår græs manuelt. Du må ikke, ligesom jeg gjorde engang, slå græsset ned i næsten ingen højde, for man skal dævle med kun se, når der bliver slået græs. Du skal efterlade en 4-5 cm i højden, for når du gør det, så giver du græsset de bedste vækstbetingelser. Og forhindrer dermed dannelse af mos og alt det andet ukrudtskrammel, der er i en græsplæne. Og inden der kommer til at lyde for meget som Søren Ryge i, øh, i egen have, så lad mig sige det sådan, at øh, du var fedt, du kiggede med. Og husk at se de andre episoder af Robotten i haven. Hav det godt.